Her er det Jane Alrød Sørensen. I dag er der 14 dage til kommunalvalget. Jeg har i løbet af valgkampen mødt utrolig mange københavnere til vælgermøderne og på gader og stræder. Og fælles for dem er, at de er utrolig optaget af situationen i Tingbjerg og optaget af situationen i konflikten imellem rocker- og indvandrerbander her i København. Det er også et emne, som interesserer mig utrolig meget. Jeg vil ikke acceptere, at der er områder i København, hvor almindelige mennesker ikke tør færdes om aftenen. Der er brug for, at vi tager fat på at løse problemerne nu. Vi har talt nok om det. Derfor har jeg 3 konkrete forslag, som kan være med til at løse situationen. Jeg vil foreslå, at vi laver en mobil politistation i Tingbjerg, sådan at politiet er massivt og konstant til stede. Jeg vil foreslå, at vi laver en udvidet overvågning, videoovervågning på offentlige steder i de berørte bydele, sådan at politiet har videoklip til brug til opklaring, og sådan at almindelige mennesker igen kan føle sig trygge ved at færdes på offentlige områder. Og så vil jeg foreslå, at fritidstilbudene og uddannelsestilbudene i de berørte bydele øges, sådan at de unge rent faktisk har noget meningsfyldt at bruge deres fritid på.